Hej drenge, eller hej guys. Her er det Kapper med en video for Blue Game Cloud. Så i dag skal vi spille Heavy Rails. Vi tager browser levels, og så siger vi rating. Og så prøver vi den her. Jeg har aldrig prøvet den her før, så og fuck, den der dumme ting der er lige i ryggen på mig. Der røg mit ben så. Fuck. De der ting, de er jo syge i hovedet. Ja, det må jeg sige, den var faktisk god nok. Men lad os finde en ny bane på den her BMX-møder. Fuck. Det gik ikke lige som jeg regnede med, men ja. Og der døde fede så. Men Game Cloud, ja, der er vi et par drenge, der har den. Og vi håber virkelig, at I vil abonnere på os og se alle vores videoer. Det kunne være så fedt. Ja, hvad skal jeg sige mere? Men vi kunne også komme med nogle forslag til nogle spil, vi skulle spille, hvis det er. Det kunne da være dejligt. Og hvad sker der her? Sådan, selvfølgelig vinder man lige den. Lad os finde en ny. Lad os tage den her. Det er ikke de baner, jeg er bedst til, for at sige det mildt. Hvad sker der lige på det her? Jeg sidder fast. Jeg kan ikke komme fri. Sådan. Fuck. Jeg håber, vi skal herned. Ej, det klarer jeg jo så nemt. Lad os prøve noget nyt. Lad os sige nej. Det gør vi så ikke alligevel. Lad os prøve at tage den her. Den ser ud til at spille det på gang. Nå, okay. Jamen den her. Jeg vælger lige at være min favorit. Det var så dødssyg. For at sige det mildt. Lad os finde en ny bane. Lad os tage den her. Og se om der er nogle gode baner. Kom nu. Sådan der. Den der kan vi lige prøve. Så vælger vi være traktormand. Vi vælger så lige være en anden. Lad os... vi tager en ny bane. Lad os prøve den her i stedet for. On the top. Og ja, vi vælger at være cykelmand. Det går så ikke ret godt. Det er jo svært. Sådan. Der døde mit barn så lige for groft. Fuck. Ja, vi prøver lige med ny. Prøver lige med god gamle bedstefar.
Lad os i dag, nu vil jeg gerne prøve nogle af dem her. Jeg må indrømme, det er lang tid siden, jeg har spillet, bare lang tid siden, jeg spillede i det hele taget, Happy Wheel, eller bare computer i det hele taget. Jeg spillede mere Playstation og Call of Duty Modern Warfare. Oh shit. Hvad skal man her? Oh fuck. Prøv lige med en anden. Sådan. Godt det ikke er mig, der er ham der blev knust. Hans arm, den er godt nok irriterende. Selvfølgelig undviger man det. Når man ja, som sagt, også på Blue Game Cloud. Vi vil virkelig ønske, at vi ønsker, når jeg har set dem her og synes godt om det, hvis de så synes godt om det, så vis det til jeres venner, så de også kan abonnere på os. Det vil vi i hvert fald være meget taknemmelige for. Og som sagt, I kan bare, hvis der er nogle spil, I synes, vi skal spille, så siger I bare til. Så skriver det i kommentaren, og så vil vi prøve det. Ja, en hemmelig tunnel. Sådan der. Oh shit. Ja. Og skal vi lige... Ej, vi gider ikke så lige efter hele, vel? Så vandt vi så Pokémon Training. Ja, så prøve... BMX Park 2. Så skal vi prøve at kaste med barnet. Ej, det kan ikke passe. Sådan der. Jeg skal se, hvor han er. Der kommer farmen efter. Altså, Søndag, er du død? Haha. Ja. Oh shit. Det må jeg kunne gøre bedre. Jeg ser med barnet, og han ligger lige over på den anden side. Ham henter vi lige nu. Sådan. Dygtig far. Jamen, jeg tror det her det bliver den sidste bane jeg spiller for i dag. Det håber jeg kunne lide videoen. Og husk, hvis I kunne lide os, så fortæl det til alle jeres venner, så de kan se det. Det vil vi være rigtig glade for. Vi ses. Hej hej.